kan forvente en masse friske unge mennesker, som synger og danser og spiller skuespil. Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi har alle har kostymer på, og alle har deres sminke på, og det er mørkt udenfor, og alle projektørerne tænder, så der er farvet lys og røg og alt muligt. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Nu får Troy med i din forestilling. Morten er ikke med min forestilling. Nå okay, men jeg tænkte på, om du kan lide de kage, jeg har lavet til dig. Men jeg tager til mine bukser. Du er så sjov, Chapey. Jeg tænkte på, om du ikke vil komme og se mig spille en eller anden dag. Jeg vil hellere suge snot fra en hunds næsebord til dens hoved imploderer. Det lyder da ikke særlig appetitligt. Hvad med at lave dig en creme brûlée? Eller tartufo? Hvad med en romkugle? Romkugle? Hvorfor sagde jeg romkugle? Det vil være sådan. Jeg hedder Nicoline, og jeg spiller frøken Garbes i stykket. Og ja, vi er i gang med vores øveweekend lige nu. Det er en rigtig, rigtig lang dag. Første 2 lange dage. Men det er også arbejde, der betaler sig. Lige nu har vi stadig rigtig meget igen. Men det skal nok blive godt. Og ja, jeg synes, vi skal komme ind og se det.